Det er januar. Du er sulten efter forandring. Efter følelsen af friskhed, lethed, naturlighed. Du er sulten efter at forny dig selv, udfordre dig selv, overraske dig selv. Du er sulten efter at spise mere grønt, mere klimavenligt, mindre kød. Du er sulten efter at gøre noget for dig selv, din familie, din planet. Du er sulten efter forandring. Eller er du?